Jeg er særlig glad for Videosuiten. Hver kursist sidder med sin egen computer, med sit eget headset på. For mit eget vedkommende har det været rigtig godt, at man har kunnet køre i sit eget tempo. Videosuiten består af en række små videoer, som simpelthen lærer dig de vigtigste funktioner med hver eneste program i Office 365. Med ny-knappen kan du oprette mapper og nye dokumenter og redigere dem. Her kan du vælge forskellige måder at gruppere billeder på i din Sway. Her kan jeg vælge, hvilken elevs svar jeg vil gennemgå. Det giver en tryghed for kursisten, og det frigiver rigtig meget tid for os som underviser til at komme rundt præcis i det niveau og til de spørgsmål, der passer hver enkelt kursist.